Der er noget lys herinde. Jeg tænkte lige, hvor I fanden har det lys fra. Ja. Så det springer op hele tiden. Det er lige... Der ser jeg godt på spændt på, hvor man er. Det gør der også her. Jeg har også siddet over i bygningen, der er spændt på, hvor jeg kan se. Det skal vi ikke pille mere ved. Jeg lukker lige ud fra og lægger glade oven på den anden, så begynder jeg. Ja, men der er noget omkring det venstre vindue inde i selve hovedbygningen. Der er lige lidt der i midten. Thank you.
til at gå på sted. Du var til så 60 år. Thank you.
Man har jo set, at nogen har brugt vores idé i sidste år.